I sidste episode fik jeg lavet rigtig, rigtig meget research her i marmen. Men jeg blev ikke helt færdig, blandt andet her med Katarium. Og jeg tror, det bliver noget af det eneste, som jeg kommer til at researche i den her episode. Måske også den her. Fordi jeg ved faktisk, hvor der er sådan den der purple power slug henne. Den her kommer han nok ikke helt til. Selvom jeg har været ude og samle noget mere quartz. Jeg har også her, der har jeg fået skaffet en masse biomass. Jeg tror også, jeg har ret meget. Her i det har jeg gjort off, kan jeg også skaffe nogle flere power slugs. Og så har jeg vist også taget nogle power slugs. Ud af den her, fordi den kører ikke lige nu. Den her kører så heller ikke. Men det gør ikke det store som sådan lige nu. Kører den her? Hvorfor kører den ikke 100%? Aha! Sådan der, det er en mark 2 nu. Sådan, ja, det er fint. Jeg skal have fundet en Katarium, og som du kan se derovre på to-do-listen. Fordi jeg skal have lavet Katarium, Copper Sheet, Cover og Concrete Factories i den her video. Som jeg skal bruge concrete, iron plates, iron watch. Ja, jeg skal bruge lidt af hvert. Tænker herover, har jeg nok. Ja, det der viser herover, så kan jeg altid tage tilbage igen. Kan jeg tage om? Fordi den er sådan lidt op på en bakke top. Bare 4 meter ned herfra. Jeg tror faktisk, den er lige deroppe. Og jeg ved ikke, hvad for en purity den har. Jeg tror faktisk næsten, den er pure. Men jeg er lidt ligeglad nu. Ja, crouch. Og der er aktiveret så standard, det var total. Lige præcis ikke sådan, du skal gøre det. Ej, jeg troede ikke, den var lat. Sådan der. Bare sådan her. Langsomt. Og så skal jeg bare dræbe den. Sådan der, så skal jeg bare have dræbt den her op. Og tage powerslokken. Så hvis jeg bare lige sætter her nogle. Jeg har glemt at trække min power cable med, men den kan vi vel tag med tilbage. Så jeg bare siger en. Ja, det her det er igen mega mega midlertidigt. Men hvis jeg bare gør noget der ser sådan her ud, så må jeg selvfølgelig en portable miner, men dem kan jeg bare lave lige her. Sådan der. Miner on. Det er vel en dyr nu, så. Ja. Nå. Det gør ikke så meget, så sætter jeg bare lidt splitter. Jeg kan lige bruge et lookout tower.
så den splitter bare mig to. 2 meter foundation, sådan. Og så når det kommer til at se mega dumt ud, det her, men ja, igen, det er midlertidigt. Og så mangler selvfølgelig også watch. Og hvis man har en miner på en note, så er der også sådan der blue ben ved siden af, som om den ligesom er markeret. Man kommer ikke så langt op. Det er derfor det er så smart at gøre sådan her, fordi så kan hoxen ikke bare kravle op. Nej, hvor kan jeg ikke springe rundt her i dag. Der. Sådan og sådan. Jeg har ikke engang unlocket det endnu. Og jeg glemte at trække en power line. Men det er jo bare sådan. Der. Og der. Og så trækker jeg den her linje hele vejen ned tilbage til basen. Så. Sådan der. Så det var meget simpelt. Men nu skulle den begynde at producere noget, og så kan jeg sige her MAM. Her. Jeg tager jo om. Jeg har selvfølgelig ikke noget. Men det er der herinde. Så kan jeg tage om her. Sådan der. Så kan jeg sætte den her til at lave det. De bruger 45 i minuttet. Så det betyder det her. Ham her, han skal lave 75%. Det er sådan set også fint nok. Så skal jeg bare tage nogle ingots ud af dem her. Og når jeg så har 50, så kan jeg unlock quick wire. Så det her, det er 45, 46. 48. Så. 50. Der. Og kan tage jo electronics. Det er 100 quick wire. Jeg skal have zipline, stun weaver måske også. Jeg tænker i hvert fald, at jeg kan starte. Hvis jeg siger her, constructor og constructor. De skal så lave quick wire. De bruger 12 i minuten. Den her, den laver 15. Okay, der er et eller andet her, der er gået helt fint. Så jeg bliver nødt til at rykke splitten her. Et tak herover. Der. Splitter. Der. Sådan. Sådan. Oh my. 2. Der. Over i. Så bliver den der lidt hurtig. Men det bliver den altid. Når det er miners. Quickwire. Quickwire. Der, og der. Så nu begynder vi altså også at lave quick wire. Og jeg har selvfølgelig også lige glemt. Nej. Ikke nogen power. Ah. Det der er lidt så godt.
jo, ved du hvad, så gør vi sådan her. Fordi at vi får jo snart Powerpoles Mark 2, hvor jeg kan her de kan holde 7. Så det bliver 100 der. Skal jeg så gå med Katarium? Jeg tænker, at vi går med Katarium Electronics til at starte med. Og så her, der har vi Powerpoles Mark 2, AI Limiters og High Speed Connector. Det kan vi så ikke endnu. Vi har Stun Weaver, Power Switch og Smart Splitters, som er det, vi går efter. Og nu har jeg 105 Quick Wire. Så det bliver der. Når der ikke Powerpoles Mark 2, så tager vi også bare dem her. Og equipment workshop. Hvad koster en sitbind så lidt mere? Okay, det er faktisk været med. Ja, ja, den laver vi bare til sådan her. Så vi skal stadig tilbage til det her Katarium. Men jeg kan godt ligesom tænker jeg tæk den af. Sådan der. Og så tage tilbage til hoppen med min zipline, som sidder på her. Og det her, det bliver meget nemmere, når vi begynder at få på power towers, fordi så skal man ikke hoppe udenom de her tårn sådan der. Nu hvor den der sink, den også er slukket, så kan jeg også blive slukket på den her. Nå. Det kan jeg så ikke. Men der skulle gerne være her en ekstra power node, hvor jeg skal lave mit cover sheet fabrik. Så hvis I bare følger med derude, jeg har et layout, der er på skærmen lige nu. Er det her Sales World Grid, der er sådan der? Ja, det er det. Der. Og så laver vi bare en 9 gange 9 udenom her. Så skal vi have en miner. Sådan her. Den skal overclocke til 200% og producere 130-120 i minuttet. Men på et eller andet tidspunkt, så bliver den opgraderet til en Miner Mark 2, sådan så vi kan få de der power slots tilbage. Så hvis jeg nu bare for et eksempel gør sådan her, så skal vi bygge en rampe. Okay, det bliver måske lidt skævt fabrik, det her. Hvis jeg gør sådan her, den er Lionton med foundation. Ja, det er det. Det der. Det er selvfølgelig en anden ting. Hvordan er det over det, at splitter layout skal være? Men se, på det her layout, der skal det faktisk dobles. Så jeg tænker, at vi kommer til at lave, hvis jeg lige tager dem der, sådan der, jo, nej, ja, jeg kan ikke finde noget der, de skal være her alligevel, Amp Mark 2, bygger vi sådan her hen, den skal jo sådan set også fjernes på et tidspunkt. Det her, det er det, jeg er kommet op med. Så hver anden konstruktor
Okay. Eller hver anden smelter, hedder det. Jeg kan slet ikke finde ud af det her lige nu. Jeg tænker bare, at jeg vender tilbage, når jeg er færdiggjort det. Så nu har jeg faktisk... sådan der. Så... alt det her... det skal lige rykkes ned. Det skal den der også. Det skal du også. Og så skal jeg have... den anden skal gå derhen til. Hvor den skal gå derhen til. Deroppe til. Derhen til. Og... faktisk ikke ind i den der. Fordi der skal vi have en mani bowl. Der. Og der. Så kører vi den her hen til. Vi skal lige sørge for, at den er lige. 1, 2. Der. Der. Og så skal den her være en mark 2. Og så skal det her være en mark 1. Og du kan lave dem alle sammen mark 2, hvis du vil. Jeg laver bare kun dem. Det her, det skal faktisk også være en mark 2. Der, der. Så du kan se. De her, de skal så lave kover ingots. Så. Der kommer 130 kover ind her. 120. Så kommer der 30 ind her, 30 ind der, 30 ind der, 30 ind der. Og så skal vi have der og her. Hvor der så her skal være en splitter. Jeg er ret sikker på. Der. Og en merger. Så. Skal den her faktisk ind i der. Den der skal connectes. Og det bliver bare mark 1. Så skal der være en merger. I der. Splitter. Splitter. Og. Splitter. Merger. Og merger. Og så skal der være en merger foran alle blitterne. Så skal den der ind i der. Den der ind i der. Den der ind i der. Og den der ind i der. Så skal alle de her selvfølgelig connectes. Så skal den her ind i der, og den der skal ind i der, og så skal den her rundt. Det samme med den her, der, der, og så skal den her rundt. Og så skal den her merger faktisk væk. Så skal der være et tilsæt foundations. Hvor der skal være constructor, der går hele vejen herud
Og så skal der være 3 konstruktorer der. 3 konstruktorer der. Sådan her. Der så skal have alt. Det her. Og de skal så lave cover sheet. Så. Den her, den laver 30 cover. Det kommer ind i her. Så kommer der 10 ud til hver side. 10 ud her, op i den der, 10 ind her. Det bliver mixet sammen til 20. Det kommer her i, som den så skal bruge. De resterende 10 kommer her i, hvor det så er det samme herover. Så der kommer 10 ind her, 10 ind her. Det kommer, bliver så til 20, der kommer i her. Og så sker det helt samme også herover. Og på den måde, så laver vi så 60 cover sheets i minuttet. Og sådan der. Og det jeg så lige gør nu, det er, at jeg sætter en merger her. 2 merger, ikke sådan der, men sådan her. Det gør så, det her det bliver igen kun Mark 1 conveyors, der går ud sådan her. Og herover der skal der så kun være en merger. Der. Så. Der. Og. Så skal vi have her. 2 tilbage. Der. Og så den her, så den skal bare gå ind i den her merger. Hvor der så skal være 2 containere her. Eller 2 foundations. Hvor der så skal stå en container lige der. Sådan her. Og så er vi faktisk helt færdige med det her cover sheet factory. Så der skal den her faktisk bare connectes op der. Og så er jeg connectet det hele til strøm. Jeg har også valgt at her der skal powerpostene være foran, fordi de kan ikke rigtig. Det her det ser lidt dumt ud. Så skal den bare connectes til power. Hvor kan jeg gøre det her egentlig? Det kan jeg gøre. Jeg gør bare sådan her. Flot. Der. Sådan der, så er det hele connectet op til power. Så skal jeg nok bare lige sætte en til biomass burner til. Fordi du kan se her, ja, vores maxresorption er ret meget over. Ja, de er også ved at løbe tør. Og det 6. Ja, det får jeg også lige gjort noget bedre. For jeg har lavet en lille bitte fejl her. Sådan der. Men den laver stadig. Hvorfor kommer de ikke igennem? Gør de også. Hvis jeg så bare lige midlertidigt opgraderer de her til Mark 2. Sådan der. Og sådan der. Så kan de køre lidt hurtigere.
jeg kan også bare tage dem ud af her. Der og... Ja, det er... Ben nu. Ved at være fine. Det sidste... Der... Det gør jeg bare lige for en god ordens skyld. Sådan her. Der. Og jeg kan lige se, 10 gange 6, det er 60, så vi producerer ikke mere end 60 i minuttet. Hvis jeg lige tager cover seedsene, fordi dem skal vi bruge til Katarium Research. Vi er selvfølgelig blevet fulde herhenne. Der og der. Så Katarium Powerpostmark 2 kan vi også lige tage. Men AI Limitors er den, jeg rigtig gerne vil have. Power Switchen skal vi også have, og Priority Power Switchen. Og om dem her. Men Priority Power Switch kan jeg ikke få endnu, så 10 AI Limitors. Dem kan jeg bare lave her, fordi det er bare Quickwire og Power Sheets. Jeg skulle lige noget andet, og så lod jeg bare computeren stå, så nu er det blevet mørkt. Den er så også gået ud igen. Vi laver altså meget Quickwire. Jeg kan nok også godt lige gøre sådan her. Nej, det skal være 2 meter der. Og der, det ser forfærdeligt ud, men det er 100% midlertidigt. Så her, der har jeg en conveyor splitter. Det skal ikke bare... Det skal stadig være en merger. Sådan der. Mark 1. Sådan der. Sådan der. Der. Og det skal selvfølgelig være en Mark 2. Sådan der. Og så skal de tømme ud. Så skal jeg selvfølgelig lige have unlocket Smart Splitters. Supercomputer kan jeg stadig, selvfølgelig. Der. Så hvis jeg nu tager den der ud, og den der ud, og den der ud, og den der ud. Og ja, så tager jeg bare den der ud. Og den der. Sådan der. Og så slukker jeg dem lige. Sådan at det lige kan komme herhen i. Så kan jeg tænde dem igen. Og så skulle den gerne komme videre. Så ser conveyorbelsen lidt pænere ud. Det kan jeg faktisk også gøre ved den her. Jeg kan også godt, fordi det er den her. Den skal bruge 12. Den laver 15, så sætter den bare lige til 12. Og 12.
Og det er 36 plus 36. Hvad er 6 gange 2? 72. Sådan der. Så tænder jeg bare lige den her igen. Så jeg kan lige koppe mit katarium dernede i. Og hvordan ser det ud med dem her? Det ser fint ud. Hvor mange cover sheets har vi? Efterhånden er ret mange. Så skal jeg bare crafte dem om til AI limiters. Så nu har jeg 77 AI limiters. Hvad koster en smart splitter? Den koster også bare voters og AI limiters og reinforced iron plates. Jeg tænker, at så også nu kan tjekke cover sheet af. Sådan der. Men jeg har også nok voters nu. Reinforced iron plates vil så lave i stedet. Og så lige kommer nogle plates ind i her. Og watch ind i her. Og plate. Nu kommer de selvfølgelig ikke, fordi der er her. Sådan der. Og nu den laver 60. Den laver 100. Men det kan vi godt leve med. Så nu skal jeg rykke hele den her coverfabrik ned. Så coverfabrikken, den er også slukket samtidig, fordi at strømmen gik bare igennem det her midlertidige setup. Men jeg har fået den rykket ned, og jeg har fået sænket meget mange af tingene. Ja, hvis jeg bare gør sådan her op og ned. Tænker jeg kan gøre sådan her. Sådan der. Og så kan jeg bare ligesom ramme den inden. Det er selvfølgelig problemer med derovre. Jeg gør sådan her. Den her, den. Sådan der. Og så her, der gør jeg bare sådan her. Og så kan jeg bare lige fylde det her ind. Det her, det er selvfølgelig noget andet. Hvis jeg gør sådan her. Det der er faktisk ikke problemer med det her. Hvornår er det problemerne starter og begynder? Det er faktisk helt herovre. Hvis jeg bare gør sådan her. Kan jeg så egentlig ikke have en lift? Ja, måske. Den anden skal så igen. 120. Men kan man have sådan en her lift? Ej, det går for højt op. Så, Mark 2. Mark 2. Og så skal jeg have her, hvis du har
This should look. Lookout tower. Den kan få lov til at stå lige der. Med stierne på den modsatte side. Og så kommer layoutet op lige her. Så jeg skal have 4 smelter. Er nu egentlig Sensor Aligned? Bare sådan der. Jeg skal have 4 smelter på hver. Så der. Det er selvfølgelig et andet problem. Sådan der. Sådan der, og bare lige for en god ordens skyld, sådan der. Ja, og så skal vi også lige have fyldt hullerne hernede. Så her. Der. Og så skal jeg lige have noget solid biofuel, så jeg kan rykke den her ned. Der. Og så kan jeg rykke den her ned, så vi får noget mere glas. Så skal vi have igen organization, lookout tower. Og den bygger jeg bare lige der. I det her tilfælde. Så smelter, smelter, smelter. Så skal vi bare connecte dem op til en manifold line. Så der. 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 Og vi kommer til at ændre nogle af dem her til Mark 2. Det her, det skal være Mark 2. Fordi de bruger alle sammen 30 i minuttet. Copy. Paste. Paste. Og paste. Så. Der kommer faktisk 60 ud der. Nej, 30. 30. Så kommer der 60 ud her. Så det er faktisk fint, at de bare bliver Mark 1. Så er det op her. Så skal jeg have en splitter i foran dem alle sammen. Så der. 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 Og der. Nå. Den skal så her. Sådan der. Og så skal vi så have i det hele 8 konstruktorer.
må det være sådan der. Ja, så har vi 8. Og de skal alle sammen lave wire. The wire, copy. Og så er det bare paste dem. Ved dem alle. Og så skal jeg have mark 1. Og de her, de skal alle sammen bære mark 1. Sådan her, det er fordi du kan se 30, 15 og 15. Så nu har jeg gjort dem alle sammen her. Så de to konstruktorer her. De her to, de skal have en merger foran sig. Så der og der. Der skal så gå en herfra, derind til, derfra, derind til. Så 30, 60, 30 og 30, så 60 kommer ud her, 60 kommer ud der. Så skal vi have en constructor. Lige der. Nej. Den kommer jeg bare hele vejen tilbage. Der. Og der. Der. Og der. De skal så lave kabel og kabel. Det skal så bare ind i en merger. Som så sætter det ind i en smart bleeder. Hey, fremtidsarkitekt her. Jeg vil bare gerne lige sige, at måden deres smart bleeder system det endte med at virke, det er, at kabel kommer her, og her bliver merged sammen med power sheet, som kommer hele vejen herhen fra. Og nu hvor jeg tænker over det, så var det nok bedre at sætte mergeren her lige her i stedet. Men det er ikke pointen. Det, så går alle kover sheets hele vejen herhen til. Herhen, hvor det bliver merged sammen med kabel. Så er der en mic 2 herinde imellem. Og så her der bliver det splittet mellem power sheet, kabler og overflow. Så power sheet kommer her i. Kabel kommer her i, når det så er overflow, altså i at de bliver fulde, så kommer alt det resterende ind i oversomsinken her. Og wiren er bare helt separat her. Så her der skal jeg faktisk lige at have flyttet dem her. Kan jeg ikke bare lave source container? Og så kan jeg lige gøre, og så rykker jeg bare hele det her ned, fordi vi opgraderer det alligevel i næste episode. Og så herhen ved sinken. Sådan der. Lift mark 2. Dernede i. Der. Og så kan jeg tage alt det her.
Sådan her, så kan jeg tage lidt plate. Sådan der. Og så skal jeg have en mercher. Der. Mercher der. Og så gør jeg ligesom før. En, to. Der. En, to. Den her gang, der skal det bare gå den anden vej. Så nu kommer det den her vej af den vej. 30 gange 4, det er 120, så jeg skal bruge en mark 2. Så skal jeg have en mercher. Her. Der. Så skal jeg have en smart splitter, en awesome sink, sådan her. Sådan der. Og så skal den her, den skal væres. I en af bliver det en mark 2. Der er derimellem. Der er slet ikke noget. Mark 2. Det skal sådan set også være en mark 2. Den her, den skal så være sat til none. Annie overflow. Så Annie non. Annie er overflow. Så skal jeg lige have her. Så skal vi have en source container. Sådan der. Der. Det skal igen være en mark 2. Så sådan der. Og så skal vi have den her kickstrøm så også. Og så connecter jeg også bare sænken op til et rigtigt netværk nu. Men jeg har fået powered det hele. Så jeg skal bare have der. Den kan connectes til der. Nu har jeg så meget cover sheet. Men så skal jeg bare have noget biofuel. Og så bare fylde op hertil. Men den kører ikke helt 100% effektivt endnu, fordi at der er noget manifold. Men jeg skal stadig lige have lavet et concrete factory. Så det bliver hernede, hvor jeg faktisk bare skal have lavet det her mere permanent. Så skal jeg rykke det ned først. Så det her, det bliver meget, meget simpelt. Så miner. Den skal så overclockes. Så jeg skal have her en splitter. Eller overclock den her helt til at starte med. Men så skal han så connectes til 3
godt slot, der er ret sikker på. Så sådan der, sådan. Og sådan. Men den passer selvfølgelig stadig ikke. Så de her, de skal underklokkes til 88,8889. Paste. Og paste. Så skal det bare ind i en merger. Der. Der. Smart splitter. Any overflow. Marget conveyor. Jeg har også lige lagt mærke til, at power consumption er helt flad. Så en storage container. Der. Der. Sådan der. Så vi laver 40 concrete i minuttet. Any overflow. Det går så derhen i. Så skal jeg bare have powerpoles der. Der. Og herhenne. Der. Der. Der og der. Sådan der. Den her tænker jeg, den kan vi godt. Det lige der. Og sådan der. Og så mangler der faktisk kun lige. Og connect den der op til power. Sådan her. Så mangler jeg bare lige, fordi den her, den er kommet helt op at køre. Du kan nok se, den var helt lige nu, når vi sætter concrete til, så bliver den lidt mere. Men lad os sige, også tænken, hvorfor kører den ikke? Den har ikke noget power. Jeg har den nu. Så hvis jeg siger, at alt det her, jeg ikke bruger, det bliver bliver rykket ned. Jeg kan også lige sætte den her til der. Ja, så skal jeg bare have der. Og den der. Og så kan vi se, så falder max consumption alligevel lidt. Jeg tænker også på at rykke den her ned. Og så kan jeg bare lige gøre sådan der. Og sådan der. Og så har vi en crate dernede. Den er også bare fuld af lort. Så, og så resten af det, der ikke kører, det er dem derovre, og så er det awesome-sengsene. Altså, jeg har jo 1, 2, 3 awesome-sengs, der ikke kører. Det er 90 megawatt. Så ja, det skal nok passe. Og så også dem derovre. Tusind tak, fordi du så med. Husk at like og subscribe, hvis du har en god kommentar. Når du gerne skal ind i kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.